den her video drejer sig så om, at Boltzmannsfordelingen giver os de ligninger, som vi har brugt i kurset til at udregne entalpi og entropi for en ideel gas og derefter en ideel opløsning. Så den her video drejer sådan set om, hvor de ligninger kommer fra. Det er kun en skitse, det er ikke en udførlig udledning af alle termerne. Men det drejer sig lige så meget om, hvilke antagelser vi har gjort på vejen derhen. Så lige for at opsummere, termodynamikkens anden lov og den her statistiske definition for entropi giver os i sidste ende Boltzmannsfordelingen. Det vil sige sandsynligheden efter ligevægt for, at et molekyle har en bestemt energi. Og det kan vi så udregne entropi og entalpi. Hvis vi starter med den indre energi, den defineres så som en energi. Den indre energi er grundtilstanden, så det vil sige den energi, som den energien er den laveste energitilstand. Ikke? Fordi plus et term, som afhænger af, som er gennemsnitsenergien ved en bestemt temperatur. Så ved 0 grader, så er alle molekyler i grundtilstand, og den indre energi er temperaturuafhængig, og energien er det her. Men ved højere temperaturer, så øger man sandsynligheden for at komme og have mere energi, være i en højere energitilstand. Og der kommer så et bidrag her, som er simpelthen her gennemsnittet af de her energier. Og gennemsnittet, det er jo bare sandsynligheden for at være i en energitilstand gange med energien. Og det kan man så skrive om her som en funktion af tilstandssummen. Og tilstandssummen er her, det er den samme som i Boltzmannsfordelingen. Og her bruger jeg så beta som en forkortelse for 1 over kt. Så, men pointen er her, at hvis du kender tilstandssummen, så kan du udregne den indre energi, og fra den indre energi plus pv, der har vi så entalpien. Det samme gælder også for entropien, så vi starter med den statistiske definition af entropi. Det kan vi så Stirlings tilnærmelse og så skrive den om til en funktion her af den indre energi og tilstandssummen igen. Så pointen er den samme. Hvis vi kender tilstandssummen, det vil sige hvis vi kender Boltzmannsfordelingen, så kan vi udregne den indre energi og entropien. Og resten her, det er bare algebra. Så jeg giver kun et eksempel, og det er den translationelle indre energi. Så for at få et rigtigt udtryk, noget vi kan sætte et ligning, vi kan sætte tal ind i, så skal vi have et udtryk for de her energier, så energierne af de forskellige tilstande. Og det kommer fra kvantemekanik. For eksempel for den translationelle del, så vil det være en løsning til Schrödinger-ligningen, som hedder partikel i en kasse, som I kommer til at høre mere om i andre kurser. Kassen har længde x i x-retningen og en masse m. Og der er så x-retning, y-retning og z-retning, de er nøjagtigt det samme. Og kvantemekanikken fortæller også udtrykket for ligningen af det her. Så det er det udtryk for energien, som vi skal sætte ind her i tilstandsrum. Og nu gør vi så sådan nogle tilnærmelser. Det vi siger, det er, at sammenlignet med kt, som vi dividerer med her, det er beta, så er forskellen i energier så lille, at vi kan lave et integral i stedet for en sum. Og det er godt, fordi det er svært at lave en sum med uendelig mange termer. Men man kan godt lave integraler med uendelig mange, der går til uendelighed. I princippet går det så fra den laveste energi, men det kan vi så sætte til 0, fordi energien er så, for den laveste energi er så lav, at den sammenlignet med den energi, vi har fra temperaturen, at den er 0. Så hvis man gør det, får man et integral, man meget let kan løse. Analytisk, det er det her. Og ud fra det her, det gør vi så for både for x, y og z-retningen, ganger dem med hinanden. Og så får vi så det her udtryk, som så har et volumenbidrag. Ikke? Det er x-længden
Y-længden og Z-længden, og det giver så volumen. Og på forrige slide har vi så et udtryk for, hvordan det er også her, hvordan vi får gennemsnit eller middelenergien ud fra tilstandszonen. Og beta det er 1 over kt, så det er en rimelig let udledning. Og det giver os de 3,5 kt. Det er jo så for et enkelt molekyle, ikke? Og når man ganger det med et stort antal molekyler, så får man så 3,5 nRT. Hvor k det er bare er r divideret med Avogadros tal. Og her har vi så sat for den translationelle del, fordi grundtilstanden, den laveste energitilstand, er så tæt på 0, at sammenlignet med den energi, temperaturen har, at den sætter vi til 0. Og så får vi 3,5 nRT, som vi har brugt. Så det er en, skal vi sige, der er mange ligninger, men i store træk er det tilstandszonen, som kommer fra termodynamikkens anden lov, og kvantemekanikken, som giver os matematiske ligninger for energitilstandene, og så lidt algebra og lidt integrering, lidt differentiering, og så har vi 3,5 nRT. Som sagt, den tilnærmelse, vi kan gøre for at få et simpelt udtryk for den translationelle indre energi, det er så at integrere i stedet for at lave en sum for tilstandssummen. Og det gør vi, som sagt, fordi forskellen i energierne her, sammenlignet med kt ved stuetemperatur, er meget, meget lille. Så man kan sagtens integrere i stedet for at lave summen. Vi får det her udtryk, og for en ideal gas, der skal vi så lægge pv-trykket til, som vi kan omdanne til rt, og så får vi 5,5 rt. For den rotationelle bevægelse, siger kvantemekanikken, at energiforskellene er lidt større, men de er stadigvæk mellem 100 og 1000 gange mindre end energien i temperaturen kt. Så vi kan stadig integrere, og som følge af det, vi bruger samme trick, så vi får samme ligning. Det her er så for et ikke-lineært molekyle. Samme ligning som den translationelle del her. Men for vibrationer fortæller kvantemekanikken også, at for de frekvenser, som en kemisk binding typisk har, der er energien her faktisk lige så stor som kt, eller for høje frekvenser kan den være så 10 gange større end kt. Og det betyder så, at vi ikke kan bruge det der integrationstrik, og vi skal bruge et andet trick til tilstandszonen. Og det korte og det lange er, det betyder så, at ligningen for den vibrationelle indre energi, som er det samme som den vibrationelle entalpi, den er anderledes end 3,5 RT. Og det kommer i bund og grund fra det faktum, at de her forskellen her er meget større for vibrationer sammenlignet med rotationer. En anden forskel er også, at ved 0 grader, der har man stadigvæk en vibration. Det ved vi også fra kvantekemi. Så der er den vibrationelle entalpi ved 0 grader, den temperaturuafhængige del, og den er her, det her, ganget med det her, den er ikke 0. Så den skal man lægge til her. Og så det her giver os så det bidrag til den vibrationelle indre energi, når temperaturen er højere end 0. Det vil sige middelværdien af alle de her energier. Okay, det samme gælder så for entropien i store træk. Ikke? Vi har et udtryk for tilstandssummen. Fra tilstandssummen kan vi få entropien. Fra kvantemekanikken kan vi få udtrykket for de her energier, så vi kan evaluere tilstandssummen. Og vi får så følgende udtryk for den translationelle, rotationelle og vibrationelle entropi. Og det her, det er så for ikke-lineære molekyler. Så ideen er nøjagtigt det samme. Lidt mere kompliceret matematik. Man kan også se, at de her to igen, de ligner mere hinanden. Så det end er logaritme af et eller andet. Hvorimod en vibration er lidt anderledes. Og det er fordi udtrykket for den vibrationelle tilstandssum er lidt anderledes på grund af forskellen i energitilstande.
Til sidst har vi så den konformationelle entropi, eller entropien, der kommer fra udartning. Igen, vi har vores standardudtryk, den statistiske udtryk for entropi. Og de her antal af molekyler i forskellige energitilstande, de kommer så fra Boltzmanns fordeling. I det særtilfælde, hvor alle energier er lig hinanden, det vil sige, hvor alle tilstande har den samme energi, det kunne for eksempel være konfirmationer med nøjagtigt den samme energi, jamen så fortæller Boltzmanns fordelingen os her, at så har vi lige mange molekyler i hver tilstand. Og hvis vi har G tilstande med nøjagtigt samme energi, så er antallet af molekyler i tilstand 1, det er bare totalt antallet af molekyler divideret med antallet af tilstand. Så hvis vi tager det udtryk her og sætter det ind i det her udtryk, så får vi det her udtryk, og det kan vi så skrive om til G, det er så udartningen, ikke? Antallet af tilstande med den samme energi, opløftet i N, som er antallet af partikler. Og hvis vi sætter det her udtryk for multipliciteten ind her, så får vi vores udtryk for, hvordan entropien afhænger af udartningen, og hvis det her er udartningen af konformationer, så får vi så den konformationelle entropi. Godt. Til sidst et spørgsmål, så vi har den samme fordeling, som jeg snakker om før. 5 tilstande i grundtilstanden med energi 1, 2, 3 tilstande i den tilstand 2, og den har så en energi, der er lige med kt, og den her tilstand har 1 molekyle i sig, og den har en energi 2 kt. Så ud fra det her, hvad er den indre energi for denne fordeling? Så tryk på pauseknappen, tænk over det, og når du er klar til at svare, så tryk play. Klar. Det er så A. Og grunden til det er følgende, så vi har udtrykket her for den indre energi. Vi har energien for grundtilstanden. Den har vi sat til 0. Så det er middelenergien her. Det er gennemsnittet af de her molekyler, vi skal finde. Middelenergien, det er så sandsynligheden for at være i en energitilstand. Gange med energien, selve energien. Vi har 3 tilstande her med partikler i sig, så vi har så summen har 3 led. Det første led er 0, fordi det her tal er 0. Så det vil sige, at vi skal finde udtrykket for sandsynligheden for at være i den anden og tredje tilstand. Det har vi fra Boltzmanns fordelingen. Så tilstand nummer 1 skal vi ikke bruge. Sandsynligheden for det skal vi ikke bruge. Tilstand nummer 2. Der er energien kt, det dividerer vi med kt, så det er epsilon i minus 1, divideret med tilstandssummen. Og det samme gør sig så gældende for sandsynligheden for at være i tilstand 3. Og de her to udtryk, dem tager vi så og sætter ind her. Og så skal vi huske at gange med antallet af partikler, som er 9. Og tilstandssummen, det er så det her udtryk, hvor man skal huske, at det første led her, det er epsilon 0, e opløftet i 0,